meget. Jeg håber, vi kan sætte tempoet en lille smule op, så bliver det mere interessant, er det ikke det? Jo. Jeg skal da bare sørge for at komme ud og skære ned. Ja, du skal i hvert fald have noget mere distance på. Ja. Jeg så det ikke. Jeg testede til en, jeg vidste ikke. Jeg gik ind uden en plan. Det var dumt. Jeg så det heller ikke. Det havde jeg vidst. Ja, Der knæede i græsset der. Ja, der er mine støvler lidt før, så skal fast. Jeg glemte, at jeg skulle. Jeg stod også sådan her. Ja, og så kunne jeg være, jeg skal helt af. Ja, ja. Meget fart på, tror jeg. Det var virkelig ikke så godt for mig der. Du skiftede til den her, gør du ikke det? Jo. Det var tydeligt. Jeg ramte dit ben godt nok. Ja. Gik ikke efter det. Jeg tror, du var uden for rækkevidde med den der backhop der. Så godt, du kan være noget ind der. Ja, hvis jeg... Men det var en rigtig skidt situation at stå i. For os begge to. det var fordi jeg gik op, helt op for i starten. Nå, for at få joysticken eller hvad? Ja, det gjorde jeg for tidligt. Okay. Det er helt vildt, når du kommer ind på fladen. Ja, så skal det. Lapser den bare. Men det er fordi, du insisterer på at blive højt, i stedet for at træde tilbage. Det vil sige, at jeg kan lave den samme bevægelse på overbindingen, men bare i en høj position. Og så står du i realiteten her og er kollapset. Ja. Og det mindste er så slemt. Jeg har ikke noget at gøre med der. Nej, du skal bare skubbe enden bagud. Ja, det er rigtigt. Det tror jeg også godt, fordi jeg havde den. Jeg tror bare, den tager de flæske på det der. Ja, fordi jeg stoppede lidt op der, for jeg kan godt se, jeg vil lave den der. Jeg havde kigget ikke efter, hvad det var, du lavede. Så.
januar. Jamen, jeg brugte også jeg brugte snide, hvad hedder det, specielt sort mechanics. Gør det igen. Men det bliver, hvad skal jeg gøre der? Det er fordi, at jeg går op med næsten med stikkegreb. Prøv at holde det svært. Så i det, jeg møder de svær, så er jeg her. Ja. Så, og der er jeg allerede i stand til at lave den her bevægelse på dig. Ja. Og i det, jeg laver den, så kan jeg faktisk kontrollere dig ned der. Du ser det ikke? Fordi jeg kan bruge den æg og ud. Så det minder om en overbinding. Den er meget mere kroget, så det minder meget mere om min disarm, hvis den gør noget, ikke? Således at hvis du kommer fra den anden side af, fra lav, ja. Hvis der kunne jeg mærke, at jeg var for langt ude. Hvis jeg havde været derinde, så havde det været en anden sag. Så, ja, det kan jeg godt mærke. Den kommer derop. Og det er simpelthen fordi, at jeg vinder den vej, og så skærer den vej ud, sådan der. Og så laver jeg svært sådan en ting der. Okay. 3 mere. Svært i jorden. Ja, men det var et skidt bytte. Ja, det var det. Du kigger for meget på vendingerne, Per. Ja, det er godt. Jeg opdagede godt især i den her.